verden ændrede sig den dag, hvor alle de tilfældige kort begyndte at regne ned over alt. Først virkede de harmløse nok, så en masse af os venner opfandt det her seje nye spil. Der var det, at vi indså, at kortene ikke var så harmløse alligevel. De var fyldt med utrolige kræfter fra en anden verden. Mit navn er Dan, og sammen med mine venner Bruno, Marucho, Julie, for ikke at nævne her stor i slaget Shun og Alice, er vi Bakugan Campaign! Bakugan, et mål, 2 verdener. Hvad skal der ske med dig, hvor tingene går den anden vej? Ryggen op mod muren, nu må du give den fuld skrue. Det sidste chance nu, men du har kraften nu. 2 verdener, der kolliderer, og du må slås for